bøssepoliti. Det er luderlandets største rockergruppering, og de tror de er nummer 1. Men den lille luder-diktator Mette kan intet gøre. Ruller min fætter, de taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har et bøssepoliti, ruller min fætter, et bøssepoliti. Fætter, mærk dig min ord, vi knæpper den nu. Vi har Bella Høj, vi har Nordvest, bøsserne kan intet gøre, for vi flyver. Min fætter, de har taget over, det bare, vi har... Vi har et bøssepoliti, ruller min fætter, et bøssepoliti. Det er luderlandets største rockergruppering, og de tror de er nummer 1. Men den lille luder-diktator Mette kan intet gøre. Ruller min fætter, de taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har et bøssepoliti, ruller min fætter, et bøssepoliti. Fætter, mærk dig min ord, vi knæpper den nu. Vi har Bella Høj, vi har Nordvest, bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået, min fætter, de har taget over, det bare, vi har... Vi har et bøssepoliti, ruller min fætter, et bøssepoliti. Det er luderlandets største rockergruppering, og de tror de er nummer 1. Men den lille luder-diktator Mette kan intet gøre. Ruller min fætter, de taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har et bøssepoliti, ruller min fætter, et bøssepoliti. Fætter, mærk dig min ord, vi knæpper den nu. Vi har Bella Høj, vi har Nordvest, bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået, min fætter, de har taget over, det bare, vi har... Vi har et bøssepoliti, ruller min fætter, et bøssepoliti. Det er luderlandets største rockergruppering, og de tror de er nummer 1. Men den lille luder-diktator Mette kan intet gøre. Ruller min fætter, de taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har et bøssepoliti, ruller min fætter, et bøssepoliti. Fætter, mærk dig min ord, vi knæpper den nu. Vi har Bella Høj, vi har Nordvest, bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået, min fætter, de har taget over, det bare, vi har... Vi har et bøssepoliti, ruller min fætter, et bøssepoliti. Det er luderlandets største rockergruppering, og de tror de er nummer 1. Men den lille luder-diktator Mette kan intet gøre. Ruller min fætter, de taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har et bøssepoliti, ruller min fætter, et bøssepoliti. Fætter, mærk dig min ord, vi knæpper den nu. Vi har Bella Høj, vi har Nordvest, bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået, min fætter, de har taget over, det bare, vi har... Vi har et bøssepoliti, ruller min fætter, et bøssepoliti. Det er luderlandets største rockergruppering, og de tror de er nummer 1. Men den lille luder-diktator Mette kan intet gøre. Ruller min fætter, de taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har et bøssepoliti, ruller min fætter, et bøssepoliti. Fætter, mærk dig min ord, vi knæpper den nu. Vi har Bella Høj, vi har Nordvest, bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået, min fætter, de har taget over, det bare, vi har... Vi har et bøssepoliti, ruller min fætter, et bøssepoliti. Det er luderlandets største rockergruppering, og de tror de er nummer 1. Men den lille luder-diktator Mette kan intet gøre. Ruller min fætter, de taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har et bøssepoliti, ruller min fætter, et bøssepoliti. Fætter, mærk dig min ord, vi knæpper den nu.
forstået. Min fætter, de har travlt over det bare. Vi har et bøssepoliti, et bøssepoliti. Ruller min fætter, et bøssepoliti. Det er luderlandets største rockergruppering, og de tror, de er nummer 1. Men den lille luder diktator Mette kan integrere. Ruller min fætter, ruller min fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig, og du ved det. Vi har et bøssepoliti, et bøssepoliti. Ruller min fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker min mor, vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har noget vest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Min fætter, de har travlt over det bare. Vi har et bøssepoliti, et bøssepoliti. Ruller min fætter, et bøssepoliti. Det er luderlandets største rockergruppering, og de tror, de er nummer 1. Men den lille luder diktator Mette kan integrere. Ruller min fætter, ruller min fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig, og du ved det. Vi har et bøssepoliti, et bøssepoliti. Ruller min fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker min mor, vi knæpper den nu.